kender du den leg? Jeg har hørt om det, men jeg har ikke, jeg har ikke leget det før, for jeg er jo ikke så glad for... Nu skal du høre, tre for ræde række. Ja, det går simpelthen ud på, at jeg spørger dig, Shaq, Mary Kill, og så skal du altså beslutte dig for, hvem du gerne vil knalde, hvem du gerne vil slå ihjel, og hvem du gerne vil gifte dig med. Og som du kan se, så har vi først den kønne Anja Andersen, og så har vi Arne Linnet, og så har vi Louise Frevert her. Så har vi Arne Linnet og Leo Frevert, ja, vi har så. Ja, hvad skal man vælge? Det er, jamen altså, jeg synes, der vil være tale om et overgreb, så frem jeg skal parre mig med nogle af dem. Vi kan ikke påregne, de vil være rigtig interesserede i kraft af den orientering. Nej, men ligesom, nu siger vi hypothetically. Nå. Kan vi påregne de berusede og grænsende til det bevidstløse? Det kan du sagt. Jeg tror, hun er permanent beruset. Hvis hun er permanent beruset, så mener jeg også, at hun må være den, der har størst erfaring med den egentlige parring. Ja. Så hende napper jeg så til det. Politik vil jeg ikke diskutere med hende. Så vi siger, du knaller Louise Frevert her. Ja, så tror jeg, vil gifte mig med Anja Andersen. Hun er aldrig hjemme. Hun er hele tiden ude at spille idol og roe. Ja. Og roe efter nogen, der laver håndbold. Og så var der så... Og så er der Anne Linnet. Det vil sige, hun ryger i svinget. Ja, det gør hun. Det gør ja, hun. Hun vil gerne slå ihjel. Ja, det må jo så blive. Det, ja, det, er det ikke næsten synd? Det, jo, er det er næsten synd, men du glæder mig ikke så mange valgmuligheder, så det er desværre vilkårene. Undskyld, altså, nu er det jo vigtigt at have noget til fælles med den, man gifter sig med. Hvad ikke, hvis det ikke er pågældende, ikke er hjemme for fanden. Hvad har du til fælles med Anja Andersen, tror du? Det ved jeg ikke. Altså i det hele taget at have et fællesskab baseret på et ægteskab med tre notoriske lesbiske kvinder, det er en meget, meget vanskelig opgave. Der kunne lige så godt have været dromedar, eller der kunne have været asfaltarbejder. Så du vælger en dromedar frem for en hjerner? Det sagde jeg ikke, men får jeg tilbuddet, så rykker jeg. Ja, det er godt. Så er det rigtigt, mine damer og herrer. Tak.